Godt at møde dig. I lige måde. Det er dit værelse? Ja, det er det. Hvad med dig? Hvor du bor? Jeg bor bare hjemme. Okay, ja. Det er da også meget fedt, så er der billig husleje og... Ja. Men hvad har du lavet? Har du været på nogle dates eller et eller andet? Ja. Hvordan er det gået? Jamen altså... Du har kanskje aldrig pult på et lager før? Det er jo, man skal bare lige finde den, man gerne vil være sin kæreste med, ligesom... Christian, det er alt for tidligt. Ja. Hey, Christian. Jeg synes, vi skal prøve at tage en pause. Jeg tror bare, det er for det bedste. Du må sgu ikke tage det for tungt, vel? Jeg har taget Askes bælte med. Altså, han bor jo ikke her mere. Hvordan har du det? Hvor kan du Aske fra? Aske? Hvorfor vil du gerne vide det? Hallo? Vil du sige noget til os, eller? Du sagde, du har en ven. Jeg kender ham bare. Hvorfor spørger du? Kan jeg låne dem, eller kan jeg ikke låne dem? Altså... Christian, er du okay? Nej. Han besvimer. Nå, men det var nice. Ja. Så jo bare... Du vil tage revanche en anden dag, eller sådan. Ikke?